alle sammen, velkommen til den her video på den her kanal, og i dag har jeg Mats med, og det er hjemme med Mats, og jeg skal lære at spille Kung Fu Panda. Jeg ved ikke, om nogen andre har hørt om det før, så det er Kung Fu Panda spil, som jeg skal selv lære af Mats. Så jeg begynder bare. Så tager du din controller der helt. Okay, og man kan være to, kan man, Mats? Ja. Kan man ikke være to? Hvad for en? Pas. Jeg tager pres. Nej. Så trykker jeg på den her. Hallo, ja. Så kan du selv bestemme, hvad for en du er. Du kan også trykke random, hvis du ikke ved, hvad for en du vil være. Hvad er random? Okay, så tryk på random. Hvad er random? Det er det der. Ned. Hvor er det? Random. Vent. Men Mads, jeg gør det ikke lige det. Jeg tager den her. Jeg får ikke vide, hvad det er random. Bare tag kryds. Ja, okay. Og så... Jeg tager... Den her. Den kommer vi til at spille på. Og her vil bare sidde og komme op i sofaen, så om de kan se. Ja, de kan godt se nu. Jeg sidder bare sådan, de kan høre mig, når jeg snakker til. Okay. For der larmer jo lidt dernede, så... Jeg var så frisk muligt. Ja. Men jeg kan skyde med sådan nogle kugler. Se. Jeg sagde jo, at det var nemt at lære. Ja, jeg får mere kraft, når jeg slår. Hallo? Vil du lige prøve at komme ind på broen? Nej, så gør det det. Jeg har noget mega godt. Nej, du fik en. Hvad betyder det? At du har fået meget ud en gang. Hvor er jeg dårlig? Nej, du er faktisk ret god. Ha! Der kom en ny bro. Hvorfor slog du mig ikke ned der? Jeg ved, hvordan man gør. Hallo, du fører. Men jeg har åbenbart den her. Nej! Du mangler kun en for at slå mig ud. Fedt dig. Hallo. Okay, jeg skal jo velkommen. Nej! Du vandt! Det er 3. Ja. Så vi skal lige til at lave en ny... Jeg vandt til det første gang. Vi Jeg spiller 3. Så vi skal lige til at lave en ny... Ja, og jeg skal... Jeg skal være den bedste. Yes! Jeg fik Tigress. Er det den bedste? Ja. Ej. Jeg tager ham. Okay. Okay. Jeg tror... Vi skal have... Jeg vælge. Vi tager... Nå, men jeg vælge. Jeg tager den der. Så tager
mega god. Altså, Fordi det er nemlig en god udfordring. skal jeg altså tage det, Mats vælger. Get ready to feel the thunder. Au! Huh? Ej, han lukkede mig ud en gang. Hallo! Ha! Nej! Ha! Så fik jeg dog dig. Nej, det var det der guld. Det er sådan, jeg slår hårdere. Nej! Wow! Jeg skiller lidt. Nej! Okay. Så vandt igen! Okay, nu er det... Jeg er uforgældelig med Kung Fu Panda. Kung Fu Panda. Engelsk nummer. Selvom jeg var den bedste. Men du må tage ham. Jeg tager hende her. Hun er... Heller hende der, hun kan flyve. Det er derfor. Og hun har også nogle kyssekræfter. Så pas lige på, at du ikke bliver tryllet. Til forelsket. Og lad os bare komme i gang. Ja, okay. Vi tager den samme, fordi så kan han nemlig bare flyve op, når det er dig. Ja. Hallo Mads, du skal bare bestemme, hvor vi skal kende. Og du skal starte med at vælge, hvem du vil være. Ja, selvfølgelig skal jeg det. Jeg var også klar til at føde dig. Er det vist ned? Hvorfor gør hun ikke at flyve? Ja, du fik det væk. Ja. Jeg gør det. Nej, vi har kun én tilbage. Jo. Den sidste vinder. Ej, vi døde begge to på samme tid. Der vandt. Nej! Ja. Det er fordi, da du havde mistet alle, havde jeg en tilbage. Og der har mistet en. Nej. Jeg vinder igen. Jamen, det var fordi, at jeg døde en lille tak efter dig. Ja, vi prøver igen. Se om vi kan få en rigtig omkamp. Ej, nu kysser jeg ungerne. Ja, den her gang tror jeg det. Han er det vildt snyd, så du kan få din ven i morgen. Hvis du går hen på min, så bliver du kysset. Jeg kysser lige fra.
Ja, det skal vi gå. Ha! Nej! Kom så. Nej! Yes! Fuck you! Hvorfor kan jeg ikke? Yes! Yes! Første game vundet. Det var unfair. Det var fucking unfair. Ja. Det var fucking Ja, unfair. han havde lige nogle kryds. Ja, det var fordi han kyssede mig, så jeg døde. Hallo. Det er unfair. Nu får jeg lige et chip. Et kysstip med hip. Ja, så vi skal i gang. Jeg skal klare det her. Jeg skal klart være den stærkeste, men jeg siger det ikke. Hvem vil du være? Vil du være ham? Det er godt. Det er mig, der er hende. Det kan jeg godt også være. Nej. Det vil jeg ikke have. Tryk nu kryds. Spiser du med, Helle? Hvad? Vil du spise med? Hvad? Vil du spise med? Er det en kylling med ris? Ja, for kyllingen med ris og majs. Fordi Michael, han vil ikke have, at de ikke får nogle grøntsager. Du kan godt lide grøntsager, ikke? Jo. Ja. Det er godt. Din mor laver nogle gode tegmad, tror hun ikke? Se her nu. Ej, hallo Mads, jeg vidste ikke, vi var i gang. Du har sagt det. Skal vi til at spise lige om lidt? Om et kvarter. Jeg ved ikke, hvordan den fungerer. Yes. Hvordan fungerer han her? Jeg skal bare blive ved ham der. Ha. Jeg fik den her. Ha. Lortebane. Nej, jeg tabte min gyldne æske. Du må please ikke ødelægge broen. Nej! Wow! Det bliver klasse. Nå, men du mangler kun, jeg mangler kun en, og du mangler... Ja. Hvordan får man tingene? Ha! Der fik du den ikke. Ha! Ha? Ha! Yes! Jeg fik superkræfterne. Ja, den fik du nemlig ikke. Nej, jeg har lige dræbt mig selv. Det var dumt. Ej, det måtte jeg ikke sige foran YouTube, at jeg lige havde dræbt mig selv. Ja, nu er det nemlig kun her, det sker. Yes! Jeg dræbte mig selv. Ja. Jeg er skamlet her nu.
Mads fik den afgørende rundt. Men jeg tænker nok, det bliver nok alt det for i dag. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Og hvis I første gang på kanalen, så hop lige ned og lav en. Tryk på subscribe og like videoen for at se flere videoer med mig. Og måske Mads, eller han kommer med flere videoer. Eller vi skal se. Jeg ved faktisk, at du sidder derude og ser det her. Det tror jeg i hvert fald. Så måske Og kunne vi få dig med. Gustav Johans. Ja, måske kunne vi De er prøve også på jer. YouTuber. Så hvis I tjekker Johannes Albertsen, eller bare søger på Matro Game, det er ham her Mats kanal. Eller Victor Winter. Ja, eller som Thomas Eller sagde. August. Eller skal I bare skrive Matro Game, så det vil komme Gustav, der kommer. Ja, Og eller Mads kommer. Jackson Pigstons et eller andet skills. Ja, Der altså kommer din mor. bare skriv det. Bare skriv i kommentarerne, vi skriver mennesker, så vi ses. Hej hej.